Jamen, vi får en tid i Skejby, og der kommer vi ind og bliver scannet, sådan en helt normal graviditetsscanning, hvor man leder efter misdannelser. Der sidder så en læge, og flere læger står i baggrunden også, hvor de så scanner i, jeg kan ikke huske, hvor længe det tog, men det føles længe, kan jeg huske. Da de scannede, kunne de se, at der var noget galt med barnets hjerte. Og jeg græd under det meste af det, husker jeg. Det viste sig egentlig at være værre, end vi frygtede. Hans højre hjertepumpekammer er lille og underudviklet. Jamen, de forklarede, at barnet havde en kompleks hjertefejl. Hans nedre hjertekammer var underudviklet. Når man har en hjertefejl, og man er et foster, så er man beskyttet i sin mors mave. Men det er først, når at den lille er født, at problemerne de begynder at opstå. Den her fosterblodåre, den lukker. Og når den lukker, så er der lige pludselig ikke nogen blodforsyning ud til lungekredsløbet, og så dør man. Da han blev født, var han meget blålig, synes jeg mindes. At jeg tænkte, hold op, sikke en farve. Da han er 3 dage gammel, der skal han have sin første åben hjerteoperation. Man prøver at være rolig, prøver at være fattet, selvom alt inde i en er jo i opløsning. Og vi venter jo bare og ved ingenting. Det var hårdt. Det tager lang tid. 6 timer. Men selve operationen forløber, som lægerne havde planlagt, og de er glade. Han har været igennem 3 åben hjerteoperationer og flere hjertekateterundersøgelser. Jeg tror, han er oppe på en 6-7 stykker nu. Hvor vil du lave den fag? Sådan. Ja. Må se mor? Ej, ja. Han smiler godt nok meget. Charlie bliver snart 4 her til foråret. Han er fuldstændig som hans jævnaldrende. Fuld af ballade og krudt. Og en dejlig dreng. Charlie bliver aldrig hjerterask. Man har en forventning om, at denne type hjerteproblemstillinger, som han har, på et tidspunkt vil kunne svigte, således at han får brug for et nyt hjerte. Så det er en Charlie-bamse. Ja. Og så sådan en, hvor man skal stoppe, ikke også? Fordi så går der nogen over her. Som forældre vil man jo altid være bange for at miste sine børn. Det står måske lidt mere tydeligt for os, at vi kan miste et barn, før vi selv er døde. Charlie får måske ikke så langt et liv, og det er ikke specielt rart at tænke på. Så hvis forskning kunne lave nye hjerter, eller et mekanisk hjerte, eller et eller andet, der sikrer, at man heller ikke skal have nye hjerter hele tiden, så ville det jo være fantastisk.